Velkommen til Hogwarts All Nation Christian College. Jeg er kommet rigtig godt hertil, og alle mennesker er så super rare. Det er et utroligt dejligt sted at være her på All Nations. Vi er samlet fra 26 forskellige nationer her på All Nations, hvor halvdelen er englænder, og halvdelen kommer fra alle mulige steder i verden. Stort set alle, der er her med et missionsselskab sendt herover af en eller anden årsag. Undtagen med en lille smule af englænderne, da det også tæller som en ganske almindelig uddannelse for dem i deres system. Nu har I været med rundt og set noget af skolen, og man kan jo godt hurtigt komme til at tænke på, hvorfor er der ikke nogen elever på den her skole. Og det er simpelthen fordi, at der er mange elever, der går ud og skal farlige steder hen i verden. Og det betyder, at de kan ikke være på Facebook, de kan ikke komme på sociale medier, de kan ikke komme på andre ting. Så den her film er lavet efter og planlagt efter, at der faktisk ikke er nogen elever i det her område. Men det betyder selvfølgelig ikke, at I skal snyde for at se, at der er andre elever. Så jeg har fundet nogen, som jeg har fået lov til at bruge. De kommer her. Værsgo. Ja. Hej. Kær, Læsning, Korning, Meniel. Vi er mig taknemmelig for. At I også støtter. Guds mission i verden. Vi ønsker jer alle. Guds velsignelse. I skal nu have aktion over de sidste 15 gavekort og give dem gas og få støttet noget mission gennem brødremenigheden. Til den, der byder højst på en af gavekortene, der sender jeg direkte til din adresse dette engelske, frisk plukkede blad. Tak for gaven. Du kan også MobilePay på det nummer, der kommer her. Rigtig mange tak for gaven. Vi ses.